Melissa havde længe gået fra hjem til hjem. Hun havde aldrig haft de samme muligheder for at få sig en ordentlig uddannelse som alle hendes tidligere venner. Men hun havde med tiden affundet sig med sin situation. Melissa havde dog stadigvæk en drøm om at finde manden, der ville sætte alle de andre på standby for hendes skyld. Hun sagde altid til sig selv, at det var midlertidigt og kun for pengenes skyld, men i virkeligheden var det et desperat forsøg på at finde ægte kærlighed. Melissa havde i aften endnu en date, men denne gang havde hun en fornemmelse, at det var noget anderledes. I put a spell on you because you're mine. You better stop the things you do. I tell you, I ain't lying. I ain't lying. You know I can't stand it. You're running around. You know better, Daddy. I can't stand it 'cause you put me down. Oh, I put a spell on you. Because you're mine. Efter han havde smækket døren, havde hun indset, at hun var blevet udnyttet endnu mere denne gang. Hun skulle have værdsat tiden, før det var for sent. Hun skulle have værdsat, at nogen havde tænkt på hende, for nu var hun atter alene.